Så er vi simpelthen første pigekamp. Klokken er 1:08. Og herude sidder Anna og tager billeder. Og her er mit statistikark, hvor jeg skal føre nogle helt fantastiske statistikker. Og her sidder coach. Og derovre sidder dommerbordet. Det var da meget skværtigt, det der. Nå, men nogle mennesker bader bare ind. Og Anna griner hele tiden. Hun har faktisk grint, siden hun stod op. Jeg ved ikke helt, hvad det er, der er så morsomt, men... Nå, vi vender tilbage, når der sker noget nyt og spændende. Hvad vil det give dig, siger du? Drenge, I må ikke drille Anna. Det nægter jeg simpelthen. Ja, det er blevet aften, og folk ser noget trættere ud. Så kan jeg også lige, når jeg er i gang. Og mig. Men nej, jeg ved ikke, Sandra er den eneste, der synes mig, Både Jakob og jeg har taget sportstæt med, det bliver ikke noget problem. Og min fætter på min fars side, utrolig meget. Jeg har altså fået et blåt mærke på min... I går pratede du med, at du havde adskillige vabler og blåt mærke. Og det giver ikke mening, at vi kunne lide hinanden, når vi har så forskellige to ligner, men vi ligner faktisk. Og så mig. Mig. Ja. Jakob Svendsen. Efter en 13 dage, hårde dag. Hvordan går den kamp nu? Vi vinder. Men du må ikke sige til pigerne. De ligner heller ikke nogen, der har tænkt sig at vinde. Jeg tror, at de er sindssygt gode. Mener vi. Men de er ikke gode nok til at slå hugge i. Men det finder vi ud af lige om lidt. Ja. Pigekamp, og sådan ser det ud. Det skulle lige have været venstre, men det er det, du tager det forbi, så er den der. Lad os prøve pigerne, der kommer ned, så bare løb op igen. Og Julie kommer over midten. Julie godt gøre. Godt nok. Et fake Frederik. Sådan der. Kajsa, forsvar, det skal ned i solen.
Ja, undskyld, hvis jeg er lidt bagud en gang, men det er fordi, jeg fører statistik samtidig. Nej, 1 minut, Kjelle. 1 minut. Anden rebound til Ulrikke. Godt med dig, dommer. Er det så til flere korte, vi skal? Ja. Klar. Og så over til de 10 minutter. Hold da! Der kommer lige en fejl der. Hun får 3 skud. Ja. Nå, Pia, prøv at... Bare nyde resten her, så bare spille. Det er rækken, du har skæret stopper. Okay, Sjælle. Så, lad os bare gøre det med bold. Han er sjovt med, ikke? Kom ud. Hvor mange satte du af dem? Undskyld. 2 af dem. Ja. Altså, Nu kører du bare på bold, så kører vi bolden i morgen, ikke? hold op, hvor jeg smækker. Altså, du betaler de tænder, der bliver smækket og sådan noget. Du er under 18. Det står der ikke, tror jeg. Nå. Du rører med ned under her. Sander, du er med ind under kloven her. Og Hvor er det? Jeg kan ikke se noget. Jylland. Fred. Du tager op, ikke? Hvor jeg er henne i min side. Ja, nu er du nede. Kører 2. Men jeg vil gerne have, at du ligesom laver... Nej, Nico, jeg vil gerne have, at du ligesom nogle gange kommer ind på midten. Ja, omvendt. Hvis du bolden herude, så er Nico på midten. Hvis du bolden herude, så kommer du lidt ind og hjælper på midten, ikke? Det er sådan lige, vi skal... Solen rykker lidt efter, hvordan det er. Okay, en mere. Vi kan have kampråb. Kampråb til Kane. 1, 2, 3, kæmp! Glem lige Nico. Ja, så stopper vi her. Vi spillede meget op. Altså, jeg ved godt, de spiller den der skide i lortezone. Hvis vi får vores skud i gang, så er vi klar med dem. Det havde vi nemlig ikke sidst på dem. Det kan ikke kun være basket, det hele. Den eneste gang, hvor vi spillede her i går. Den eneste gang, hvor vi spillede rigtig sødt, da vi spillede i den store Og så fik jeg det ikke engang på film. Ja, de bouncer ikke. Det er lørdag morgen, og vi skal ned og spise semifinalen her, altså. Om ikke så længe. Hvad slutter? Hvad så? Hvad slutter finalen? Det er en tæt kamp.